Velkommen til YouTube-kanalen. Mit navn er Hegård Stukkanal. Her er vi i A4-toget. 20.08. Med røde dør. Og røde dør er i A4-tog 21.08. Her fra Lunderskov station, året 2022. Jeg vil sige tusind tak, fordi du så med i dag. Husk nu at subscribe og tryk på klokken, så du altid får en besked, da jeg udgiver nye videoer. Så må du holde øje, hvor jeg er henne næste gang, men på gensyn i næste video på en anden tidspunkt. Mit navn var Daniel Hegård Stukkanal, her fra Lunderskov station, året 2022. På gensyn.